nu begynder vi her med endnu en video, det er, at så skal vi endnu en gang spille noget mere, hvad hedder det så, FIFA 23 karriere. Det er noget tid siden, vi har gjort det, for et par uger siden eller sådan noget der. Men okay, vi er kommet til en udbane, hvor vi skal spille mod, hvad var det, Vejle C. Spille kampen, og vi kommer selvfølgelig ikke ind i starten af kampen, men det er så, hvad det er. And the substitution will occur now. Vi skal... et eller andet der. Og det Vejle, der selvfølgelig har den nu. Du skal hjem, Jørgensen. Ah, hvad sker der? Jeg skal lige i gang igen. Kan jeg mærke, det er lang tid siden, jeg spillede. Grot. It's with Lehmanns. Or do they have it in them to level this? Well, nothing comes of it. It looked promising. Come on. Det var dårligt, det der er mig. Jeg skal vende mig til at spille. Grot on the ball. FIFA, de er de. Given away, unfortunately. And the referee is quite rightly letting it go. Er det nu, at... Good work to win the ball back high up the pitch. Åh, Jørgensen, kom nu. Well, I should think Arsenal fans are in a pretty good mood following this news. The contract situation ironed out. And he might be in action pretty soon, Stuart. Well, the reported fee of around £5 million represents a really good deal for them. He's talented, yes, but he's also a really top-class professional. And that attitude will rub off... Oh, wait a minute, Stuart. Look what's happening. Så er det nu, Jørgensen viser sig, at han kan score det hele. Han kommer igennem det hele. Ja. Perfekt, fedt. Kom så, Jørgensen. Du gør godt. Really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that. So back underway with the scoreline standing at 2-0. And he's through here. Er det dumt, det er lavet der? Er det kun Jørgensen, der kan vise sig? Det er godt spillet. Hvem var det, der scorede? Det så jeg ikke. Men ja, hvis I godt kan lide de her videoer, så må I gerne huske at like og subscribe og dele os til klokken til alle det, så I får en information hver gang, jeg lægger en ny video på min kanal. The referee has decided there will be just 1 minute of added time. And he's broken free. Amen. And so the referee blows for full time and it goes down as a victory. Hello. Well, Derek, what a good performance that was. They did most things right. Jeg gider ikke at se alt det der halløjse der, men ja, vi er godt i gang igen på 84. minut. Fortsæt kampen. Ja, tak. Hvad? Fortsæt. Så skal vi mod Brøndby. Træner. Jeg vil se mere. Hej Benjamin, jeg må indrømme, at jeg havde ramt med at regne med at se mere fra dig, derfor kan jeg ikke finde plads til dig i lige nu. Can they grab the lead late on? Opportunity it is. And a goal! Oh, come on, man. Hvad var det der for et heldigt mål? Du siger du ikke så mere fra mig, træner. Hvad siger du så nu? Hvad da? Der var vi ikke at ind og spille kampen. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg lavede. Det kunne have været cool, hvis jeg lige havde...
troede det ikke, den var inden det startede med, men det var den dog. Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider. Så er det selvfølgelig også. Jebali. Can he finish them all? Der er skidt, så er det træner. Der er søg på et lop, som ikke ved hvor. Men han er hurtig nok. Nu tager vi hele turen selv. Nej, vel herover du? Jeg kan ikke finde ud af. Jeg skal skyde bedre. Jeg skal lære finissen, hvordan den er. Dammit, den skulle jeg holde på. Sådan! Sådan, Benjamin Jørgensen. Hvor er det for sygt, det der. Det her, det er godt lavet. Det må vi da indrømme selv alle sammen. At det var vildt lavet, det var det bedste mål indtil videre. Jeg ved ikke, hvad skete for det. Jeg prøvede spot. Satte den der. Okay. Well, no card, but I think he can consider himself suitably warned. And there it is, the final whistle. Hvad nu hvis? Hvad? Tiden gik. Han fløj. Can they grab the lead? Fløjtet simpelthen. Dommerens fløjt er i det, så er ikke tiden var gået allerede. Men, ja, det gik da en, det var en god kamp, det der også allerede, var det ikke? Så har vi nogle træninger, vi kan tak. Kan vi... Tilføj en træning. Skal man selv. Tilføj en træning. Simulere. Der fik vi simpelthen D på A, ja. Hvad har vi så ellers? Det var ikke her, vi skulle ind. Vi skulle... Nej, det var ikke det der. Vi skulle... Hov. Vi skulle... Hov. Nu kom jeg til at gå ud af det. Det var da ikke det, der var meningen, altså. Vi ligger nummer 1. Er det dem her? Plus 1. Og dem der kan vi ikke gøre noget ved. Nej, hvor er det, man finder de der skill points? Ingen brev, okay.
Hvor er det, jeg finder skill points henne? Nå, det var her. Lad mig se. Hvad er det, vi har brug for? Måske noget mere i det her også. Sådan der. Et så kan vi. Så ikke løs op for flere. Nej, det har vi ikke lige nu. Vi skal heller ikke bruge målmanden til noget lige nu. Han er ikke målmand. Hvad? Mange. Lås op. Lås op på. Nå, niveau 10. Jeg tror, han skal have skud. Ja, ja. Det er okay. Hvad med det her? Det skal ikke bruge til noget nu. Det må være det her, og så, ja tak. Så har vi ændret lidt derovre, så lad os spille en kamp. Hov. Jeg kom til at gå ud af det igen. Flot. Det der. Men vi tager lige en kamp her mod, FC. Er det FC Midtjylland? Eller hvad stod der? Nu står jeg ikke efter det. Midtjylland. Jo, FC Midtjylland. Så kommer vi ind efter 81 minutter. Okay. Det er dårligt forsvar af mig. Jeg er heller ikke forsvar. Wow. Altså, er det sådan her forsvaret skal være? De spiller. And he didn't hesitate. Good thing too. Well, he's so quick off his line. That's great goalkeeping, you have to say. Racing forward, trying to catch them out. And just like that, the counter attack comes to an end. Wow. Tak lige. Kan ham der score, eller skal jeg score? Det kunne han ikke. Fedt. Et nyt hjørne til os? Ja, ja. Skud er måske på at lave et eller andet fræk og skud. Ah, jeg står forkert. Jeg prøvede noget smart, det virkede så bare ikke, der var han. Ha, vi fik indkast, fedt. Substitution time as is here. Can he put it in? Oh, det er så bare ikke Benjamin, men han er med i den, hvis det sidst. Nu tror jeg, det er. Hvor vil jeg over du helt deroppe, Benjamin? Hvad? Jeg var en
vision. A lovely attempt. Oh, han snyder dem målmanden og loppede den. Goalkeeperen er der. Lad os lige se det her mål engang af Benjamin Jørgensen. Og det var Benjamin Jørgensen. Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through. Good vision to set up the chance, and the finish is sublime. He sees the keeper's position and just chips it over. It's a breathtaking goal. Har set den et sted, men hvor? Underway again with the score at 3-1. And 1 minute of stoppage time has been added on. Dammit! Den var ellers god tænket af ham. Eller at jeg skulle spilles der. Come on. Ja tak. 3-1. Og vi vandt en kamp. Lulululululul. Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it. Well, this forthcoming corner. Oh man, det gik rigtig godt det her. Er træneren glad for mig nu eller? Oh. Hvad er den næste kamp? Lad os lige tage den her hjemmebane. Kamp imod, hvad er det, Lyngby? Ja, Lyngby Boldklub fører de virkelig. Skal jeg virkelig til at score nogle mål her? So making the substitution now. Come on. Sådan. Hvor er jeg henne? Her. Jebali. It's with Kadri. Ej, hvad? Hvorfor mister jeg bolden? Well, on the cusp of the final whistle, and the home side really prospering today. Stuart, interested to get your take. Yeah, this has been a good performance. They've looked really sharp going forward, and they've shown a lot of energy. They'll certainly be pleased with their overall display up to now. A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. Han er hurtig. Så hold da bolden, Benjamin. Ej, det sker bare ikke. So the ball is rolling again. 2-1 the score. What's going to happen next? Well, that's how to keep the opposition at bay. Den skulle jeg ikke have misset den der. Come on. Ah. Well, with 5 minutes remaining and just one goal between them, still the prospect of late excitement in this match. Well, they're trying to get right into his face. Can he finish? Der er ikke lige sådan, jeg ville have gjort det, men... Well, what a chance, Derek. That was the game right there. Ah, den holder du ikke på. Jørgensen. I'm giving the ball away. They've got to be really mindful of the time situation, attacking though they might be. Nu kan de der tjene. Come on. And a good looking ball. Still dangerous. Well, nothing comes of it. Bashkim Kadri. Not there to intercept.
and he couldn't quite get himself back onside, Stuart. Well, as a player, you need to be able to change your mind, but he wasn't able to, and that's a poor pass. And a substitution in the offing. Ah, hvad var det der for en tæmning, du lavede? Come on. Did well to win the ball back. Han er så hurtig, de kan ikke følge med. Hvem? Hvad var det, jeg trykkede? Jeg ved ikke, jeg trykkede yes, der siden. Det var et flop, jeg ville lave. Men det gik ikke særlig godt at lave det lop der. Som jeg... Ligesom havde for... For... Fortsætter lige. Jeg ser, at vi skal spille imod. Gå til. Gå. Okay, så skal tiden lige gå fremad her, eller hvad? Okay, hvad skal der ske nu? Det bliver også spændende, det her. Vi skal ikke trykke noget, vi skal skippe den her, bare lige for at se, hvad der så sker nu. Hvad er det så, vi skal spille nu? Hvornår er det finaletid, eller sådan noget der? Er det finaletid nogensinde? Mange... Kom, får vi tilbage, mand. Kan vi se, hvad er det så, det hedder? Kalenderen. Okay, vi skal spille 3 kampe. En udbane og en hjembane. Yes, yes. Nej. Jeg sætter den lige til at spille, eller komme til den næste kamp. Ah, vi kan godt lige tage en, det mener du ikke, vi kan godt lige tage den her kamp hurtigt. Og så bliver det den kamp, så ja, yes, det bliver den sidste kamp, det her i sæsonen. Eller i den her afsnit hedder det så. Hov. Really good attack and play. Oh, det var taktik det der. Det skal vi lige se en gang til. På de sidste 90 minutter, det er godt. Ja. That is going to be that. Well, så for, sluttede kampen desværre. Er det vores første tab det her, eller hvad? Men det kan vi leve om på. Jeg skal. Det var ikke til mig. Men det var det der. And given away. Well,
this would help them get back into the game. A goal! Oh, we får en assist der, assistmasteren. Well, here it is again. He goes past his mark. Det blev jeg nødt til. But really, the goalkeeper should never be exposed that easily. Great team goal, but woeful defending. So there we have it, 2-1. This could be the equalizer. And it is the equalizer. Well, now. Equalizer, vi fyrer den. Jeg kunne have spillet den over, lad mig se, måske. Han var fredag, nu går det bare hurtigt den her gang. Åh, oh, nice moment. Så spil den der ind over. Kom nu. He's driven in the corner. All off the line. High class defending right on the goal line. Takes aim. Væk af den. Shaving the crossbar with that powerful effort. Okay. Yep, it's Verskov. What a shocking pass, really. Fair, jeg kæmpede om bolden. Nu fortrykker jeg, at det her, jeg skal lære, hvordan man lever. Det var dumt, det løb. Giving it away. Oh. 5 minutes of the 90 still to go, and the teams cannot be separated. Well, very effective play, and they might be onto something. Det der var klumpspil, det kunne jeg mærke. Lad os lige få ved. Edgar Babayan. Well, let's see what they have in store for them on the break. Well, they stopped them in their tracks. Han er jo stoppet nu. Siger jeg altså. Jeg skal bare have den. Substitution time it is here. Nicely timed tackle. He's in here. Ej, jeg kan se, det virker ikke, jeg skal. Det virker ikke, de der. Well, I'm all for players striking through the back of the ball with power, but he has to hit the target from there. Skal vinde den her. Effective challenge. Chances on. Ja, tak. Sådan, kan vi nå at rette den her mål til? Ej, det kan vi nok ikke. 3-2. And the referee has added on 2 minutes of stoppage time. De stop. Plenty of support here. Jeg prøvede. And he's broken free. Oh, incredible save. And he snuffed out the danger. Well, having been awarded the corner, ellers fornuftigt nu. To put the issue beyond all doubt. And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors. Oh, yes, well, it could have gone either way. It's so competitive for much of the game, but they kept pushing, kept believing, and probably deserved the winner in the end. Finessen er der ikke. This could be the equalizer. And it is the equalizer. Well, now, that could be a huge turn. Sådan. Ja, tak, men det var alt for. For den her video, så ses bare i min næste video. I må have det godt ind til næste gang, så vi ses bare i næste video. Så I må huske at like og subscribe, og del og slå klokken til og alt det der, så I får en ny notification hver gang, jeg lægger en ny video. Vi tager lige
Og se hvad det her det er. Yes, yes. Men det var i hvert fald alt for den her video, så vi ses i næste video, hvor vi skal spille imod AGF. Så ja, men vi ses bare i næste video. Hej, YouTube.